Velkommen hertil. Det første webinar, som vi laver i Danmarks Biavlerforening, og vi har valgt at kalde det for et webinar, som vi laver. Og i dag der er vi sådan et begrænset publikum, men vi håber på, at det går godt. Vi har haft rigtig mange tekniske problemer de sidste 2-3 minutter. Men vi glæder os rigtig meget til det her, og vi er så heldige, at vi i dag har besøg af Preben Christiansen, som jo er en gammel kending af Danmarks Biavlerforening, som kommer forbi her og fortæller noget om økologisk biavl i Sverige. Preben er konsulent i Sverige og har været det igennem en menneskealder, kan vi tillade os at sige efterhånden. Så vi glæder os rigtig meget til at lytte til Preben. Det er sådan, Preben han holder foredraget i 30 minutter, cirka, som det nu passer. Og så kører vi cirka 30 minutter spørgsmål. Og spørgsmålene, dem skal I skrive ned i chatten. Og vi håber rigtig meget, at I vil være med til at være interaktive, sådan så vi får et rigtig spændende seminar. Preben tager over nu. Velkommen, Preben. Mange tak. Ja, velkommen alle sammen. Som sagt, jeg har været konsulent i Sverige i 20 år i år her, og har jo tidligere arbejdet både i Norge og i Danmark. Og det jeg skal tale om i dag, det er så økologisk biavl i Sverige. Og der vil jeg frem for alt se på de der forskelle, der er på, hvordan man tolker reglerne i Sverige og i Danmark. Jeg har forstået, hvordan man tolker reglerne i Danmark. Skal vi se, om vi får frem nogle præsentation her om en lille stund. Så her. Ja. Lidt om biavl i Sverige. Vi har cirka mellem 12 og 15.000 biavlere. Det har øget ret kraftigt de senere år her. Og vi regner med, det der er cirka mellem 130.000 og 150.000 bifamilier. Og I ser på kortet her, det gule, det er det vi kalder Götaland, det er der de fleste mennesker bor, det er også der vi har de fleste biavlere og bifamilier. Svealand, det røde, og så faktisk halvdelen af Sveriges areal, det i Nordland, der har vi bare en lille andel af bifamilierne og biavlerne. Og så hvad er økologisk biavl? Her har vi faktisk et eksempel på den største økologiske biavler i Sverige. Han har cirka 1000 bifamilier. Og jeg skal prøve at beskrive lidt af nogle af de der væsentlige ting, som er forskel på den måde, man tolker reglerne på her og i Danmark. Altså her, det vil sige i Sverige. Hvad er økologisk biavl? Ja, man kan sige, det er den biavl, som følger EU-forordning 834/2007 og 889/2008. Og det er de samme regler, som gælder i alle EU-lande. Så er det bare et spørgsmål om, hvordan man tolker reglerne i de forskellige lande. Jordbrugsverket, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg svarer til, men plantedirektorat, eller hvad det nu hedder, noget mere i Danmark. Det er altså den myndighed, som har ansvar for jordbrug, livsmedelsproduktion osv. Har på sin hjemmeside information om, hvad økologisk biavl er. Og man har også for nogle år siden lavet en sådan her brochure, som viser, eller beskriver lidt om, hvordan man kan starte op økologisk biavl. På LRF, altså Landbrugernes Riksförbund, det må så være ved landboforeningerne, der har man lagt ind det, man kalder de nationale retningslinjer for økologisk produktion. Og det gælder for al økologisk produktion, altså inden for landbrug, planteavl, biavl osv. Og der ser man her på venstre side af skærmen, hvordan selve hjemmesiden ser ud, på højre side den indledende del af dokumentet, som består af lidt over 100 sider, hvor altså nogle af siderne handler om biavl. Hvor mange økologiske biavler er der i Sverige, og hvor findes de? Som I ser her, det øverste, det er det her EU-mærket, som skal findes på alle økologiske produkter i hele EU. Og man kan faktisk være økologisk biavler, uden at være tilknyttet nogen speciel organisation. Hvor mange biavlere i Sverige, som har økologisk biavl, uden at være tilknyttet til eksempel krav, som I ser på i den nederste del af billedet, det ved vi faktisk ikke. Men vi regner med, lige i øjeblikket, er der cirka 50-60 biavlere, som er tilknyttet til den organisation, som hedder KRAV. Og på kortet ser I, hvor mange biavlere der er i de forskellige områder af Sverige.
som er økologiske biavlere, ifølge krav. Så skal vi gå videre her. Hvad er krav for noget? Ja, det er altså en økonomisk forening, som består af, der har ca. 27 medlemmer, og medlemmerne det er Arla, Scan, ICA, nogle forskellige interesseforeninger, til eksempel Astma- og Allergiforbundet, Naturskyld, det som modsvarer Danmarks Natur og økologiske landbrugere. Og der er ca. 3.800 landbrugere og ca. 600 forarbejdningsvirksomheder, som er kravcertificeret produktion. Ca. 700 kravmærkede butikker og 1.200 godkendte restauranter. Her ser vi Kravs hjemmeside, hvor man kan gå ind og se forskellige ting omkring Krav. Og her for nylig har de så lagt ind, til eksempel sådan, løfter op nogle fokusområder nu her. For nylig der var det omkring biavl og Krav godkendt biavl. Og hvad er det Krav gør? Altså Krav udvikler standarder for det man kalder Krav-certificeret biavl eller produktion. Og man spreder information om at markedsføre Krav-mærkede produkter, skabe unioner, deltage i den offentlige debat, samarbejde med lignende internationale organisationer, og man uddanner simpelthen certificerede organisationer og virksomheder. Det som er vigtigt, det er, at det ikke er Krav, som kontrollerer, at reglerne bliver fulgt. Det bliver gjort af uafhængige og akkrediterede certificeringsorganer. Og der har vi 3 stykker i Sverige i øjeblikket, som kan gå ind og kontrollere og undersøge, at de regler, som gælder for at være Krav godkendt landbrugere eller biavlere, at de bliver fulgt. Og det er Kiva den ene, noget som er HS-certificering, som er husholdningsselskabernes, og så Smærk. Så vil man blive Krav-biavler, eller økologisk biavler, spiller ingen rolle om det er økologisk uden det krav, men skal man være økologisk biavler, så skal den produktion være godkendt eller kontrolleret af et af de her 3 kontrolorganer. Og vi går ind og ser på nærmere på Krav, så udgiver Krav hvert år en regelbog, som handler om alle reglerne inden for økologisk produktion. Her ser I forsiden og bagsiden af den her bog, og går videre til det næste. Og i den er der så et afsnit om økologisk biavl ifølge Krav. Og der er der et antal punkter, som følger, og de der punkter, som angiver, hvad som gælder for økologisk biavl, følger en af de samme punkter, som er i forordningerne, dem som jeg nævnte tidligere. Det som er interessant, det er også, at ud over at man skal følge de her specielle regler, som angiver om biavl, så skal man følge et antal andre regler også ifølge Krav. Til eksempel via Krav, altså min kone og jeg via Krav certificerede biavlere, og når vi får kontrol, så spørger de også, hvilken sorts el-selskab har I? Er det fornyelsesbar el, eller er det... Og det er simpelthen vigtigt, at vi skal have køb el fra et elselskab, som har udelukkende fornyelsesbar energi. Nogle af de ting, som jeg har forstået, har diskuteret meget i Danmark, det er det her med biernes trækområde. Sådan her står det i EU-forordningen. Det er den danske udgave af EU-forordningen. Og der har jeg plukket frem nogle af de her ting, som man diskuterer. Her står der, at bigårde skal placeres i områder, der sikrer bierne nektar og pollenkilder, som i det væsentlige består af økologiske afgrøder. Og så er der vild bevoksning eller økologiske forvaltede skove eller afgrøder osv. I den svenske, der er det her væsentlige, der er det hovedsageligt, altså i hovedsag skal det være økologiske afgrøder, vilde vækster, ikke økologiske forvaltede skove osv. osv. Og hvordan tolker man det her? Og nu er vi gået tilbage igen til den anden EU-forordning, som handler om biernes trækområde. Den danske, og der står, eller hvad kan man sige, den svenske,
Og der står det igen det her med hovedsageligt. Og går man så ind i de nationale retningslinjer, for en ting er forordningen, en anden ting er, at hvordan myndighederne tilsammen med forskellige partnere i Sverige har sat sig ned og diskuteret, hvordan tolker vi de her regler, hvordan tillæmper vi dem, eller får vi til at fungere i vores land. Og der har man dog de her nationale retningslinjer. Og der står det så, man taler altid sådan direkte til folk her, så du skal derfor forsøge at placere bistaderne på en måde, så at bierne hovedsageligt henter pollen og nektar fra økologiske afgrøder, vilde vækster eller områder, som er behandlet metoder, som giver en lille miljøpåvirkning. Og så siger man så her, og det er det, som er vigtigt. Med hovedsageligt menes, at over halvdelen af pollen og nektarkilderne skal modsvare de her krav oven. Over halvdelen, det er altså 51%, om man kan sige det sådan. Det er det samme her igen. Nu tror jeg bakker. Nej, det er ikke. Ja. Jo, så det som er vigtigt også det her, og det står også i den danske, det er de her krav for, hvor bierne skal stå og hente sin nektar og pollen. Det gælder under den aktive sæson. Det vil sige, under den tid, hvor bierne er i dvale, altså under vinteren, der er det faktisk muligt at placere den på et andet sted. Nu kommer vi til det, som er rigtig interessant. Det er 3 kilometer trækområder. Det er cirka 28 kvadratkilometer, eller altså 2.800 hektar. Og vi ser på det her kort her, ved den røde firkant, der har vi altså en bigård, og her har vi så et område med et antal marker og så videre. Og vi nu ser, at bare de her farvede områder er trækkilder. Nu tænker vi også sådan. Og så betyder det altså, at de gule, de gule det er raps, det er økologisk raps. Det hvide det er konventionel hvede, og det røde herovre, eller orange, det er konventionel raps. Det er faktisk fuldt godkendt, at man har sit bier inden om det her område. Fordi den hovedsagelige del af trækkilderne, det er altså økologiske afgrøder. Her har vi et andet område her. Det er skov meget af det. Så har vi nogle konventionelle hvedeområder, eller haver, eller byg kan det være. Og så det orange hernede. Det er et område med konventionel raps. Det er faktisk også tilladt. Det er fordi, at den hoveddelen af de andre trækkilder her i skoven, plus at det står faktisk sådan her, at altså det er ikke tilladt at flytte bifamilierne til områder, der findes kemisk bekæmpelse osv. Men man får alligevel have sine områder permanent placeret, selvom det en gang imellem forekommer konventionelle olievækster, altså raps. Så det vil sige, hvis det er inden for det her område, vi nu har her, på 28 kvadratkilometer, i hovedsag altid er økologiske afgrøder eller skov, så er det stadigvæk tilladt, om det bare en gang imellem dukker op et konventionelt rapsfelt inden for det her område. Da vi begyndte at blive økologiske biavlere, der havde vi et antal bigårder, som vi så på, og sådan, nogle af dem tænkte vi, kan de fungere, eller kan de ikke fungere? Og heroppe i øverste hjørne, der ser vi, det er en bigård i et område, hvor vi vidste, at her kommer der at findes raps, ikke præcis på det samme felt hvert år, men i det område kommer der hele tiden, eller hvert år, at findes et rapsfelt. Så den bigård var ikke godkendt. Derimod så kunne vi så flytte det til et andet område, og der bliver det en gang imellem raps, men det viste sig faktisk, at der vi har bierne nu, i det nederste billede her, det er faktisk en økologisk landbruger, som har økologisk rapsproduktion. Så det er jo helt tilladt at have bierne der. Hvordan er det med bestøvning? Her har vi en interessant
Fersk fisk fra Göteborg står her. Men altså det er en biavler, som flytter rundt for bestøvning af, i det her tilfælde raps, det kan være kløver, eller det kan være andet. Og der siger reglerne faktisk, kan man være økologisk biavler og stadigvæk flytte rundt for bestøvning. Og det kan man faktisk. Det står også i den her EU-forordning i den danske udgave, at det er fuldt muligt, om alt andet bedrives økologisk, så er det stadigvæk muligt at have ikke-økologiske biavlsenheder på den bedrift. Men man kan så ikke sælge produkterne, man kan ikke sælge den honning, man får fra rapsen som økologisk honning. Men man kan stadigvæk flytte sine bier på bestøvning, i fald man vil det. Så er der stadig materiale. Det har også været en stor diskussion her i Danmark. Og det har det naturligvis også været i Sverige. Og her har vi EU-forordningerne, og der står det, at det hovedsageligt skal være fremstillet af naturlige materialer. Det står i begge af de her. Det står også, at det skal være materialer, som ikke giver risiko for forurening af miljøet og biavlsprodukterne. I den svenske tolkning, så siger man sådan her, at med bikubernes tomme vægt skal til mindst halvdelen bestå af naturligt materiale. Og med tom vægt, der menes en bikube, altså et bistade, uden bier og honning, men med den eller de kasser, som bifamilien har året om. Det er så rammerne, det er bund og det er tag. Og så skal vi se et eksempel her på næste billede her. Markeret gult, så det som er vigtigt. Eksempel på naturligt materiale, det er træer. Her har vi faktisk et eksempel på et antal bifamilier, som er fuldt okay at anvende i økologisk biavl i Sverige. De to nederste kasser, det er træ. Bunden her er træ. Og så er der alle skattekasserne og taget her, det er frigolit eller flamingo. Det er bare skattekasser, eller magasinkasser. De findes bare under den periode, hvor bierne producerer honning. Og under vinteren, der overvinters bierne på en eller to af de her trækasser. Det vil sige, det som står i bifamilien året om, det er naturligt materiale. Eller mere end 50% af det er naturligt materiale, regnet som vægt. Stenen på taget regnes ikke med i det her sammenhæng. Hvordan er det voks? Det er også et spørgsmål, der har været diskuteret en hel del om. Jeg ved ikke, hvordan det er i Danmark, men i Sverige er der i øjeblikket meget stor mangel på voks i det hele taget, og endnu større mangel på økologisk voks. Går man ind i krav i dag, så findes det i stort set ingen mulighed for at starte op, altså gennem at købe krav godkendt voks. Retningslinjer er, at hovedreglen er, at man skal anvende økologisk voks, og under omstillingstiden, og omstillingstiden er et år, fra at man anmelder sig til at blive økologisk biavler, og til man kan blive godkendt som fuld økologisk biavler, der går der et år. Man har altså et omstillingsår. Under den tid skal man erstatte alt det vaks, som man har i sin bifamilie, med økologisk vaks, eller voks. Der findes dog nogle undtagelser, for det i og med, som jeg sagde, det er vældig svært at få tag på, eller få fat i økologisk voks i dag. Så er det altså en mulighed for, at man kan anvende det, man kalder konventionelt voks. Om det ikke findes mulighed for at få svensk voks på markedet. Om man kan bevise, at det voks, man har og anvender, at det ikke er forurenet med forskellige lægemidler eller kemiske midler. Det vil sige, at man skal sende sit voks til analyse. Og så skal det være voks egentlig fra cellelåg, altså det vil sige skraldevoks, som skal bruges i det her sammenhæng. Og det skal man så kunne bevise, at det er det, man er, og så kan man køre det ind i, altså det konventionelle voks, kan man dog køre ind i sin økologiske biavl. Og når man så er blevet godkendt, så kan man sige, så har man dog økologisk voks
i sin biavl. Så det er på den måde, det fungerer. Og foder, siger reglerne jo for økologisk biavl, at bierne primært skal overvintre på den honning, de har samlet ind under sæsonen. Det står i EU-regelværket, og det står faktisk også i, kan man sige, de tolkninger, man siger både i Danmark og i Sverige. Men man har så også sagt så her, diskuteret det i Sverige, siger, i og med at man har et klima, som gør, at man har lange vintre, og ikke altid bierne kan få tilstrækkeligt meget honning under den aktive sæson, og det er ikke altid den honning, vi kan få hjem, egner sig til at overvintre på, så er det altså muligt at supplere den honning, som man lader stå tilbage i bistedet, den kan man supplere. Der skal det være med økologisk honning, det skal være med økologisk sukkervand, eller det skal være med økologisk sukker. Og her ser I et billede på økologisk sukkervand. Og det koster cirka det dobbelte. Men dog er det altså tilladt at indvinde sin bifamilie på det, sammen med den honning, man lader sidde tilbage i bifamilien. Her var et eksempel på nogle økologiske biavlere i Sverige. Altså, som sagt, vi har en 50-60 økologiske biavlere. Den her øverste Upplands Honung er den samme, som vi så på den allerførste billede med bilen ude i bigården. En biavler, som har cirka 1000 bifamilier. Lungnes bigård her har vel en cirka 100. Lina Sabines, en biavler nede i Skåne, som har, jeg ved ikke eksakt hvor mange bifamilier. Og så, som sagt, Lotta, det er min kone, og jeg, vi blev økologiske biavlere her fuldt godkendt fra sidste år. Vi havde omstillingsåret under 2015, og kan nu så sælge vores honning som økologisk honning. Og kan vi se, tage det næste billede. Her er nogle eksempler så på forskellige svensk økologisk honning. Man får meget gerne, eller man får meget ofte spørgsmål om, jamen, hvordan kan jeg bestemme, hvor mine bier, om mine bier samler økologisk honning eller ikke økologisk honning, eller laver økologisk honning eller ikke økologisk honning. Det handler simpelthen om, hvor man placerer sine bifamilier. Hvilke andre regler kan man sige omkring det her med økologisk biavl? Ja, altså man kan anvende de organiske syre for bekæmpelse af varroa. Man kan anvende thymol for bekæmpelse af varroa, man vil det. Man får ikke vingeklippe dronningerne, men altså det er alle sammen de samme regler, som gælder i hele EU. Spørgsmålet jeg også ofte får, det er, hvad koster det her? I Sverige koster det for en biavler op til 99 bifamilier, så koster det 500 kroner i afgift til krav. Har man mellem 100 og 200, så koster det ca. 1500. Og så stiger priserne. Det der egentlig koster, det er at betale til den her kontrolorgan, som kommer og skal kontrollere. Og det er 1 gang om året. Og jeg tror vi betaler mellem 5.000 og 6.000 kroner for det per time, at den kontrollant kommer. Kommer altså en kontrollant, besøger os, går igennem alle vores regnskaber, går igennem vores stadekort, er med ude i bigårdene og se, at vi har de rette materiale i staderne og så videre, så videre. Kigger på, at vi har eventuelt analyseresultater og så videre. Så det er det koster. Og spørgsmålet er ofte, kan det betale sig? Har man ikke særlig mange bifamilier, kan det formodentlig ikke betale sig at blive registreret økologisk biavler, eller certificeret økologisk biavler, men har man et, skal man sige, 10-20 bifamilier og kan sælge honning til det dobbelte, så kan det nok begynde at betale sig. Og det var egentlig, hvad jeg vil sige. Det er gået lidt hurtigt. Det her det er første gang for mig at være med på et webinar. Så nu er det frit at stille spørgsmål. Jeg ved ikke, om I har stillet nogle spørgsmål til Flemming, eller han har fået ind nogen.
Jeg ved ikke, om I har kunnet høre, hvad jeg siger, eller er der et problem med lyden? Altså først, vi gerne lige vil høre, det er, kan I høre mig nu? Kan I lige give nogle ja, det kan I godt. Der er kommet et spørgsmål, det er fra Marianne og Mikkel Jørgensen, der spørger, må man virkelig fodre med honning i Sverige? Det er jo forbudt i Danmark. Ja, det får man. Man fodrer med hånd. Men altså det som man naturligvis anbefaler, det er, at man fodrer med ens egen honning. Så det vi gør, det er, at vi forsøger at spare en honning. Det er honning, som vi synes, kan man sige, kan være godt, altså som bierne kan overvintre på, der kan vi tage nogle rammer fra og spare det. Det må man godt. Men altså i princip må man købe honning fra en andre biavlere, økologiske biavlere, og fodre med det. Der findes ingen regler, som siger, at man ikke må fodre med honning i Sverige. Men det, som jeg så synes er spændende, det er faktisk, har I ikke nogen oplevelse med, at I spreder smitte? Det er jo det, vi er bange for i Danmark. Ja. Og hvis I ikke har nogen erfaringer med det, så er det jo meget, meget spændende. Altså det er svært at sige. Altså, vi har cirka mellem 80 og lige godt 100 tilfælde af bipest per år rundt omkring i landet, frem for alt i den sydlige del af landet. Hvor meget af det afhænger af, at man har fodret med honning, det går ikke at sige, men altså, vi ser ikke nogen tendens, at det er det, som er problemet, altså fodring med honning. Det gør vi. Så var det Frederik, tror jeg, der spørger af, om man har nogle erfaringer med, hvordan bierne de flytter. Altså om bierne de kan flytte foder op fra yngellejet og op i honningmagasinerne. Altså det er altså foder, altså det er vinterfoder, som man har givet. Ja. Altså det er klart, det findes jo mulighed for det, eller en risiko for det, men altså almindelig god biavlspraksis, synes jeg, det er jo, at så snart man kommer frem på foråret og ser, at nu er det lidt for meget foder i yngelkasserne, og de begynder at hente nektar, altså så plukker man ud de overskudende foderrammer, så at man ikke forfalsker honningen. Det er egentlig det, man som almindelig godt biråd, synes jeg. Knud Gråskov, han spørger af, den her 3 km zone, der findes. Hvorfor er det kun landbrugsafgrøder, der indgår i vurderingen, eller har vi misforstået det? Nej, men der har vi nok kanskje, jeg ved ikke om I har misforstået, eller jeg ikke har været tydelig nok. Det er faktisk alle mulige afgrøder, som indgår i det her. Og vi nu tager biernes trækområde, vi kan bakke tilbage her. Det er landbrugsafgrøder, det er vilde, altså naturområder, det er skov, eller det er de her odlinger, som, kan man sige, avles med metoder, som giver lille miljøpåvirkning. Så det kan være enge, altså kan man sige, så landbrugsafgrøder i mange dele af Sverige, til eksempel der vi har vores biavl, vi har et antal større økologiske gårde i vores område, mælkegårde og kødproduktion, men det meste af det er egentlig skov og enge og græsningsarealer. Så det er ikke bare landbrugsområder, som indgår, det er simpelthen også naturområder. Så har du måske svaret på Kurt Hartvigs spørgsmål her, der spørger, er der ikke noget krav til skovbrug? Altså for eksempel i Danmark er der jo intensiv sprøjtning af pyntegrøns. Der er faktisk ikke noget krav i det her område. Vi har ingen, alt pyntegrønt, det kommer, alle juletræer, og man ikke selv går ud og tager dem ud i skoven, men pyntegrønt, altså, det kommer fra Danmark. Der avles i stort set ingen juletræer i Sverige. Det er klart, der findes en vis kemisk bekæmpelse af visse skadedyr i skoven, men det kan man sige, ser man ikke på i det her sammenhæng. Så kommer der fra Martin Lesak, der spørger af, om der er nogle specielle krav til rengøringsmidlerne, desinfektion, økologiske midler, hvad? Ja, det var faktisk rigtig interessant. Jeg havde lavet et par billeder omkring det her, men tænkte jeg, at jeg får måske kort tid. Jeg skulle have taget det med i alle fald. Det er så her, at i EU-regelværket, der findes det en lang række rengøringsmidler, som angives at kunne tillades at anvende i økologisk landbrug. Men i Sverige har man faktisk valgt at tolke det, at de midler, det gælder ikke for biavl. Så det eneste, som er tilladt at anvende i biavl i Sverige,
det er at rengøre med damp, eller at med flamning. Altså flambere. Det er det eneste, som er tilladt i øjeblikket. Jeg er en af dem, som har kæmpet hårdt for, at man naturligvis skal tillade de andre, eller nogle af de midler, som er kan man sige, gode at anvende i biavlerne, som ikke giver nogen større økologisk påvirkning eller miljøpåvirkning, netop i forbindelse med smitteregning. Men i øjeblikket i Sverige er det bare tilladt at anvende damp eller flambering. I andre lande, til eksempel Finland, der tillader man det alle sammen. Og det er det, som er lidt interessant med det økologiske regelværk. At det er samme, som gælder i alle EU-lande, men de tolkes meget forskelligt. Flemming og jeg har været og set økologisk biavl i Italien. Det skulle knap blive godkendt, heller i Sverige, kan jeg sige. Knud Gråskov, han stiller et andet spørgsmål, det er omkring materialevalg, eller materialet og vægten af det der bistade. Indgår vægten af voksen og rammerne som naturmateriale? Selve rammerne, ja, men ikke vokset. Skal vi se, om vi vil have det her stadig materiale, står her. Det er bare, det er selve kassen, det er bunden, og det er taget, og det er selve rammerne, men ikke vokset. Vi har haft nogle eksempler på biavlere, økologiske biavlere, som faktisk har anvendt plastrammer, altså plastikrammer, men det er ikke tilladt, faktisk. Men vokset indgår altså ikke. Det skal ikke regnes med, det vil sige, bierne vokset, og dermed heller ikke det, som sidder i vokstavlerne, skal regnes med. Så det er bare rammerne og bund og tag. Og så er det beregnet på vægt. Så noget, altså det er, man kan sige, det er en lidt mærkelig regel, og en af de mest absurde eksempler her, altså vi har nogle biavlere, som vil have flamingokasser, så han har lavet nogle vældig, vældig tunge bunde i træ. Så vil jeg gerne stille et spørgsmål, og egentlig måske gerne, nu er jeg ikke så stor run på spørgsmål længere, men det er omkring dronninger. Og det er omkring, prøv lige at fortælle den der, hvor meget du må skifte og lokal race. Og findes der nogle svenske dronningavlere, danske økologiske biavlere kan købe? Altså, findes der økologiske svenske dronninger? Det findes faktisk, ja. Altså, det som reglerne siger, det er, at det skal være bier, som er anpasset eller tilpasset til det område, hvor man har sin biavl, og det er klimat. Og der siger man faktisk i Sverige, at det egentlig helst skal være det vi i Sverige kalder det nordiske bier, eller brune bier i Danmark, altså Apis mellifera. Men man kan også bruge andre racer, om de nu fungerer der, hvor man har sin biavl. Primært skal man jo enten lave dronningerne selv, eller købe dem af en anden økologisk biavler. Men det er tilladt at købe op til 10% fra konventionelle dronningavlere. Så det vil sige, har jeg 50 bifamilier, så kan jeg altså købe 5 dronninger, det er 10% til de her 10 bifamilier, eller til de her 50 bifamilier. Og vi har faktisk et par stykker økologiske biavlere, som også producerer dronning til salg. Så var der en, der spurgte mig sidste dag uden for det her seminar, der spurgte, skal de være inde, skal paringsstationen også være i det økologiske? Jeg ved ikke godt, det presser citronen nu. Jamen, det er... og de provokerede mig af nogle biavlere. Hvordan ved man, at det er økologisk sæde? Det ved jeg jo godt, man ikke ved, at det er. Men ja. Og det skal det i princip. Altså, så kan det blive svært at overholde de her regler. Men i princip skal det være sådan, at der, hvor parningerne er sket, det skal også være i et område, som kan godkendes som økologisk biavl. Om det sker i alle tilfælde, det kan man altså diskutere, men det er grundreglen. Så kommer Frederik Andersen faktisk med et jeg synes, både provokerende, men også et sjovt spørgsmål. Er økologiske bier mere sunde end konventionelle? Og det, hvor jeg vil gerne vil hende over til, det er jo, at vi må vel have en tro på, at når bierne står i økologisk område, så har de et større, kan man sige, varieret trækkilde. Kan du... Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Nej, ikke nødvendigvis. Altså økologiske bier behøver ikke nødvendigvis at være mere friske og sunde end konventionelle bier. Det handler i stor omfatning om, hvordan man bedriver sin biavl. Men man kan sige, hvis man ser til, at i et område, i økologiske områder, kan man sige med økologisk landbrug og natur, der har man jo som regel en større variation af vækster eller planter, og frem for alt har man en kontinuitet i blomstringen,
som gør, at bierne får nektar og pollen under en længere tid, end man til eksempel har i nogle af de områder i Sverige, hvor vi har rapsdyrkning, og så efter rapsen, så er der ingenting tilbage. Men man kan ikke sige generelt set, at økologiske bier altid er friskere end konventionelle bier. Det handler faktisk meget om, hvordan man som biavler bedriver sin biavl. Så kommer der et spørgsmål fra mig selv af, det er, og måske overhørte jeg det, fordi jeg skal fokusere på så mange andre ting. Parallelproduktion. Det er ikke tilladt. Det er simpelthen ikke tilladt. Nej. Det eneste, der er tilladt, det er som sagt det her med bestøvning, men generelt set er det parallelproduktion. Du kan ikke producere økologisk honning og konventionel honning. Det kan man ikke. Så hvordan takler I det i Sverige, hvis lige pludselig, at du har en bigård, lad os sige, du har 10 bigård, at der lige pludselig er en af dem, der ikke længere opfylder økologisk, skal du så flytte den bigård? Så skal jeg nødt til at flytte den. Altså, hvis den ikke, altså, årsag til, at den ikke længere, kan man sige, opfylder kraven, det kan man forestille sig, det er, at jeg har placeret det i bigården på et tidspunkt, da det var en økologisk landbruger, som havde markerne rundt der. Så bliver det bliver købt af en anden, som så begynder at dyrke konventionelt. Så bliver det en permanent konventionel, kan man sige, dyrkning i det område. Der er jeg nødt til at flytte min bifamilie. Men som jeg nævnte tidligere, om det er sådan, at det bare dukker op inden for det her område på 3 km radie, et konventionelt rapsfelt en gang imellem, så kan jeg stadigvæk lade min bifamilie stå der. Om det var en gang imellem. Men bliver det permanent, ja, der er jeg nødt til at flytte den. Interessant. Knud Gråskov, han spørger om priser på honning, på en dåse honning, økologisk honning i butik, og så konventionel honning. Er det noget, der batter noget? Altså, ja, det gør det, men det handler igen også om, hvordan man markedsfører sin honning. Altså, vi sælger egentlig ikke særlig meget honning på, kan man sige, forbrugeremballage, og der vi sælger det er i en lille by i Sverige, der er en smertegrænse for, hvor meget vi kan tage for økologisk honning. Men kilopris, når vi sælger på stor emballage, vi har solgt en hel del honning på 25 kilos spanden til 70 kroner kiloet. Sælger vi det som konventionelt, så ligger vi på cirka 40 kroner kiloet. Så det er en stor forskel. Altså, lidt firkantet, næsten dobbelt op. Ja, altså, det er ganske tæt på. Ja. Så på den måde kan det helt klart betale sig for vores del. Vi har bygget op en kundekreds, som er villig til at betale op til, som sagt, 70 kroner kiloet på stor emballage. Jeg tror så, at det er faktisk det samme spørgsmål, som Marianne og Mikkel de stiller. Altså prisen for honning til en central kontra økologisk honning. Det har vi svaret på. Ja, og det kan man sige, altså, når vi nu tager, der er noget som her honungsforædling i Sverige, sådan en tidligere en del biavlerejet, og der kan man sige, der får man 5, 6, 7 kroner mere per kilo for økologisk honning. Og det er net derhjemme, det kan betale den mere omkostningerne, som er. Så man skal finde kunderne selv. Så du sagde, at i Sverige der er vi 12.000 biavlere, cirka 12.000. Vi er nok nærmere næsten 15.000. Der er 12.500 medlemmer i Sveriges Biavlers Riksforbund. Og så hvor mange økologiske var det? 70? Nå, mellem 50 og 60. Har I nogen af produktionen? Altså hvor mange bifamilier? Altså, ja, det kunne også være. Ja, altså bifamilier er mange flere, kan man sige. Altså andelsmæssigt, de her 60 biavlere, som er økologiske i forhold til, skal vi sige, 15.000 biavlere, det har jeg ikke regnet ud, men det er ikke en ret stor andel. Men når vi skulle sige andel bifamilier i forhold til de cirka kanskje 150.000 bifamilier her, der er det noget større. Og det handler om, at man til eksempel Upplands Honung, som har 1000 bifamilier. Der findes et par andre biavlere, som har 2, 3, 400 bifamilier. Så jeg kan ikke sige, men vi er nok op på en 5, 6, 7.000 bifamilier. 5.000 i alle fald. 5-6.000 økologiske bifamilier i Sverige i dag. Så der er en tendens til, at erhvervsbiavlen går over på økologisk biavl. Er det for frisk sagt? Nej, det kan man sige. Det er ikke for frisk sagt. Det er faktisk flere lidt større biavler, som har gået over til økologisk biavl de senere år. Det er det. Så spørger Marianne og Mikkel også et spørgsmål om der er regler for dronningavl, om man for eksempel må omlave i plastikceller.
Eller skal det være, ja, kontra 3? Det var et godt spørgsmål. Vi omlejede i går i plastikceller. Men det har vi faktisk ikke taget. Vi har tænkt, at vi skal begynde, men det er mere fordi, at det er egentlig let at støbe sine cellekopper selv. Men det var et rigtig godt spørgsmål. Men man kan sige, at om man nu har de her plastikceller i en træramme, så kommer trærammen i alle fald at udgøre mere end halvdelen i forhold altså af vægten. Men et godt spørgsmål. Jeg skal spørge vores kontrollant, når han kommer og skal undersøge hos os i år. Ja. Vi er nødt til at spørge, er der flere spørgsmål derudefra? Det har været nogle fantastiske spørgsmål, og jeg finder også ud af, at sådan webinar spørgsmål, de kommer altså i en lidt strøm, det går godt nok stærkt. Lars Bo, han er ved at skrive noget. Jeg kan jo sige, at Lars Bo er en af vores biavlere i Nordjylland, som har søgt om at blive økologisk biavler også. Lars Bo, han hilser og siger tusind tak for et rigtig godt webinar. Det var det, jeg spørger nok en gang, om der er nogle sidste spørgsmål her på falderebet, ellers så vil vi lige så langsomt begynde at lukke af. Jeg kan sige, at det her webinar, det bliver optaget, og jeg synes, det er gået rigtig godt. Så vi vil prøve på her bagefter at se, om vi kan lægge det op på en YouTube-kanal. Og så vil vi, sende et link ud til jer lige så snart det er kommet. Jeg skulle hilse fra Marianne og Mikkel Jørgensen og sige tak for et godt webinar. Der er lige et par stykker, der skriver noget her igen. Jeg ved, at vi skriver også tusind tak. Det samme med Christian Dahl og så videre. Det var hyggeligt at høre. Tusind tak også til jer. Det her det er som sagt første gang, jeg har været med om det her. Jeg har selv deltaget i en del webinarer. Det svenske skattevæsen holder sådan nogle ting, så jeg har erfaring fra den side. Har I yderligere spørgsmål på et tidspunkt, eller interesserer I at vide mere om biavl i Sverige, eller økologisk biavl, så ser I min e-postadresse her på det sidste billede. Jamen så vil jeg sige tusind tak til Preben. Og jeg er ikke rigtig klar over, hvordan man afslutter sådan et webinar rent teknisk, men det gør vi om et øjeblik. Og så tak til alle jer derude. Og jeg synes, jeg kan rigtig meget